SOFC brændselceller fremstilles dels på Forskningscenter Risø i Roskilde, dels hos Topsø Fuel Cell i Lyngby, hvor cellerne samles til en egentlig brændselscellestak. Cellerne består af keramik. Keramisk pulver blandes med en række andre komponenter i kuglemøller, så man opnår en ensartet, tykflydende pasta. Pastaen støbes til lange, tynde plader, der kun er en kvart millimeter tykke. Disse plader giver cellerne den mekaniske styrke. Derefter bliver den aktive anode sprøjtet på, og så sprøjtes SOFC-elektrolyten på. Cellerne standses ud i den ønskede størrelse, og derefter bliver de sintret ved høj temperatur, så de keramiske partikler smelter sammen. Til sidst testes cellernes tæthed. Nu er brændselcellerne tætte, og så pålægges katodelaget. Så bliver cellerne igen sintret ved høj temperatur. Herefter skal både anodesiden og katodesiden af cellerne påføres et kontaktlag, der sikrer elektrisk kontakt mellem cellerne. Dette lag, som er under en tyvendedel af en millimeter tykt, trykkes på cellerne ligesom et silketryk. Ved hjælp af avanceret laserteknik skæres brændselcellerne nu i den helt rigtige størrelse, hvorefter de er klar til brug. Hos Topsø Fuel Cell stakkes cellerne skiftevis med metalliske gasfordelerplader. For at få en brændselcellestak med en kapacitet på ca. 1 kW, skal der bruges ca. 75 celler og et tilsvarende antal gasfordelerplader. På stakken er der også monteret rør til tilførsel af luft og brændstof og til at transportere vand og CO2 væk. Der er desuden to strømudtag. Efter stakken er samlet, skal den aktiveres ved høj temperatur. Så er stakken færdig, og den testes for at finde ud af, hvor god ydelse den har, det vil sige, hvor meget strøm den kan levere, før den sendes videre til en kunde eller bruges til forskning hos Topsø Fuel Cell. Man kan ikke se, hvordan en brændselcellestak producerer strøm, men det lille forsøg viser, at når cellen opvarmes til høj temperatur i en gasflamme, bruger den de uforbrændte gasser i flammens centrum som brændstof og begynder at producere elektricitet, som får propellen til at dreje rundt. SOFC-brændselceller kan producere strøm og varme til et hus. Her erstatter de det traditionelle naturgas eller oliefyr. Familien bruger mest energi om morgenen og aftenen, hvor de er hjemme. En normal dansk husstand på to voksne og to børn bruger årligt omkring 25.000 kWh strøm og varme. Det svarer til en udgift på omkring 23.000 kr. Om året. En SOFC-brændselscelle er et miljøvenligt alternativ til et olie- eller naturgasfyr i et hus. SOFC-brændselceller kan køre på naturgas, forgasset biomasse eller andre brændsler. I brændselscellen omdannes brændstoffet til elektricitet og varme. Begge dele bruges i huset. En SOFC-brændselscelle er meget energieffektiv og miljøvenlig. Hjertet i SOFC-brændselcellen er brændselcellestakken. Denne består af 50-100 keramiske brændselceller, som er stakket oven på hinanden. Hver enkelt celle er kun en tredjedel af en millimeter tyk. Imellem hver celle er der metalliske gasfordelerplader, som sørger for at fordele luft og brændstof til alle cellerne. Om natten bruges der kun lidt eller ingen strøm. Brændselcellen kører dog alligevel og sørger for varme til huset. Den strøm, der bliver produceret og ikke bruges af familien, eksporteres til det centrale elnet. Familien får penge for den energi, de sender ud på elnettet. I fremtiden vil de måske få en rigtig god betaling, fordi det er elektricitet produceret på en miljøvenlig måde. SOFC-brændselceller er en miljøvenlig og energieffektiv måde at producere elektricitet og varme til private hjem. Dette skyldes brændselcellens høje effektivitet og at der ikke går noget energi tabt i elledningerne fra kraftværket til huset. Derved kan en almindelig familie spare omkring 2.500 kr. Om året på deres udgifter til el og varme. For steder som benzinstationer, datacentre, hoteller, hospitaler eller supermarkeder er det vigtigt at have strøm hele tiden. Med en SOFC-brændselcelle kan man forebygge strømsvigt. SOFC-brændselceller producerer strøm ud fra naturgas, forgasset biomasse eller andre typer brændstof. De kan derfor fungere uafhængigt af det centrale elnet. Ved at få sin strøm fra en SOFC-brændselcelle undgår man, at supermarkedets varer bliver ødelagt, at hoteller og benzinstationer ikke kan betjene kunder, og for hospitalet er det fuldstændig afgørende at have elektricitet hele tiden. Udover en høj pålidelighed er SOFC-brændselceller en energieffektiv og miljøvenlig teknologi.
SOFC-brændselceller kan med fordel bruges til lastbiler. Under lange transporter holder chaufføren længere pauser, hvor han bruger lastbilens mange faciliteter. Fjernsyn, computer, kaffemaskine, aircondition og flere andre ting. Nogle gange skal lasten også holdes kølet. Alle disse ting kræver strøm. Mere strøm, end hvad batteriet kan levere. Derfor holder lastbilerne ofte i tomgang og lader dieselmotoren levere strømmen via generatoren. Dieselmotorer i tomgang er en kilde til en massiv luftforurening i Nordamerika og i Europa. Alene i USA forbruges årligt 3,8 milliarder liter diesel, når lastbiler holder i tomgang. Dette svarer til, at lastbilerne i stedet kunne køre 11 milliarder kilometer, eller hvad der svarer til 250.000 gange rundt om jorden. Samtidig udledes 11 millioner tons CO2 og 180.000 tons kvælstofilter. Dette er cirka 10 gange så meget CO2, som et middelstort kulkraftværk udleder. En løsning på dette miljøproblem er at udstyre lastbilerne med en SOFC-brændselscelle. Når lastbilen holder stille i en længere periode, slukkes motoren, og brændselscellen startes i stedet. Den omdanner diesel til strøm, men forurener ikke, og omdanner dieselen langt mere effektivt end dieselmotoren. Ved brug af en SOFC-brændselscelle vil der kunne spare ca. 2,5 milliarder liter diesel alene i USA, ligesom emissionerne fra lastbiler i tomgang vil blive reduceret med 2/3. For at forstå, hvordan en brændselscelle fungerer, må man kigge ind i cellen. Grundlæggende består brændselscellen af tre trin. Først sender man luft gennem en elektrode, katoden, som trækker ilt ud af luften og binder ekstra elektroner på ilten. Dernæst sendes ilten over til en anden elektrode, anoden, hvor den reagerer med en brændselsgas, for eksempel som her med brint. Men det kunne også være naturgas eller biometanol. Transporten foregår gennem elektrolytten. Elektrolytten er en slags kemisk enkeltbillet. Ilten og elektronerne kan godt rejse den ene vej, men den anden vej er lukket. Elektrolytten er ganske tynd, kun cirka en hundrededel af en millimeter. Ilten kan derfor let bevæge sig over til brintgassen, hvor atomerne går i forbindelse med hinanden og danner vand, H2O. Tilbage bliver de overskydende elektroner fra ilten. De vil gerne tilbage til udgangspunktet i katoden, men elektrolytten spærrer jo vejen, så i stedet får de en ledning, og elektroner, der vandrer i en ledning, det er strøm.